hedder Anne-Sophie, og jeg spiller tennis. Jeg har spillet tennis siden jeg var 5 år. Jeg har spillet i flere forskellige klubber rundt i landet på eliteplan, men jeg har for nylig valgt at bare spille stille og roligt. Elite tennis og elite sport i det hele taget kræver meget. Det er fysisk hårdt, men også rigtig mentalt. Det, at jeg har spillet i klubber rundt i landet, har betydet, at jeg har brugt rigtig lang tid på transport, og det har også betydet, at jeg må lægge andre ting til side. Da jeg var yngre, betød sociale liv mindre, og der var det ligesom nok bare at have tennisveninder. Jeg har ændret så meget siden, og nu vil jeg gerne bruge mere tid på det sociale liv, og det betyder, at jeg kan lige så meget tid til tennis. Udover at jeg gerne vil have mere tid til sociale liv, er der også kommer flere lektier i forhold til at starte på privatskole, og også at man kommer op i de højere klasser. Her har jeg så været nødt til at vælge mellem det sociale liv og skolen, og så tennis. Og det var for mig vigtigere med det sociale liv og skolen. Tennis er en meget hård sport rent mentalt, så jeg har haft rigtig mange mentaltimer, som klubben har arrangeret, fordi det er meget essentielt for at blive en god tennisspiller. I tennis er du ikke nogen at støtte dig op af. Du skal selv hive dig op, hvis det går dårligt, i forhold til andre sportsgrene, hvor du ligesom har dine holdkammerater. Selvom jeg ikke spiller elite-tennis mere, så kan jeg stadig bruge det mentale for tennis. Blandt andet i skolen, i teste, fordi der bliver ikke nervøs under og i teste. I Hørsholm træner jeg 4 gange om ugen, og det var altid 2 timers træningspas. Oven i det havde jeg så 1 times fysisk efter hver træningspas og turneringer i næsten hver weekend. Selvom mine forældre altid har støttet rigtig meget op i min sport, så kunne de ikke køre mig til og fra træning 4 gange om ugen. Så det betød, at jeg måtte tage op i offentlig transport. Det tog mig 1 time at komme til Hørsholm med bus og tog, og det var også en af grundene til, at jeg stoppede. Det blev for meget. Rigtig mange af mine tennisvenner og veninder, de fik skader, fordi de trænede for meget. Det hang også sammen med, at du i tennis primært bruger den ene side af kroppen. Jeg er venstrehåndet, og jeg bruger derfor primært min venstre side af kroppen. Jeg endte også selv med at få en skade, og det førte til, at jeg var ude i flere måneder. Det kan også mærkes, når man så kommer tilbage, hvor du så råd rigtig langt ned på ranglisten. Jamen, tennis det har altid været en rigtig stor del af mit liv, og jeg har brugt rigtig mange timer på det. Og jeg har jo aldrig rigtig sådan gået til andre sportsgrene end det. Så derfor er det jo også, jeg har jo tænkt rigtig meget over det.